Nowruz Mubarak. Godt nytår. Jeg taler dansk. Jeg taler ikke så meget Hazaragi. Jeg håber, I forstår, hvad jeg siger. For næsten 60 år siden drog nogle danskere ud til Afghanistan. Claus Ferdinand og Lennart Edelberg hed de. Og de tog rundt og tilbragte en hel del tid i Nurdistan. Det viste sig, at i Nurdistan, der fandtes musik fra de gamle kafir-dage. Det vil sige, før islam kom til Nurdistan og gjorde det til Nurdistan, lysets land. Så hed det jo Kafiristan, som var hedningernes land. Og den musik, den fandtes stadigvæk, da de kom derover. De havde sådan en lille båndoptager med, som kunne trækkes op, og så kunne den køre i 5 minutter, og så kunne de så optage, hvad der foregik. Meget af den musik er noget, som man laver sammen. Det vil sige bål, og så rundt og danse omkring bålet. Så kommer der en anden en og siger, og sådan bliver man ved i timevis, indtil alle er med på det her. I Nurdistan der findes 3 dale, det ved jeg ikke, om I er klar over. Vaigal, Parun, Bashgal. Musikken fra de 3 steder er forskellig. Og det er sikkert meget gammelt. Det er måske 2000 år gammelt. Fordi Nurdistan har jo været isoleret fra sin omverden. Svært at komme op i, og svært at komme ud af. Så det er sikkert en utrolig gammel musik, vi har her, som så er blevet optaget, og som jeg fik lov til at skrive om i den her bog, som hedder Music in Nurdistan, som er udgivet i Aarhus på Moesgaard Museum. Og heldigvis har vi noget, der hedder Carlsberg i Danmark, som støtter kultur. Og de har gjort, at det er blevet til sådan en fin bog her, med musikken indeni. Der er 3 CD'er med den her musik. Og jeg skal lige sige, den koster 375 kroner, hvis der er nogen, der er interesseret. Ellers så bliver den solgt på nettet, på Amazon og så videre senere. Tak skal I have.